Okay, prøv at se her. Jeg ved ikke, om I kan huske det. Nu får jeg jo en dobbeltskyder på. Nu er jeg jo nået i midten af rumskibet her, af mit eget, kan man sige, ikke? Jeg ved så ikke, om det hjælper så meget, men jeg har da en forhåbning om, at det hjælper lidt, ikke? Se lige. Ej, så er det den der, man skal lande der. Kan I huske den? Simpelthen lande nede på den anden halvdel af det skib, du har tilbage. Og du har jo på tid der, ikke? Og det må ikke gå for stærkt, jo. Så du skal give den noget gas. Så jeg kan huske det her. Yeah! Juhu! Så får jeg jo lige pludselig lidt flere skud her, eller hvad? Ja, det gør jeg. Det troede jeg var. Shit, der er gang i den her. Ja, du. Shit, ja! My goodness. Ja! Nu begynder den altså virkelig at flippe her. Er jeg død helt eller hvad? Jo. Der er sgu en tilbage nu. Jeg føler mig lucky lige nu, synes jeg nok. Men jeg kan ikke lide den der. Det kan jeg sgu ikke. Den er ikke sjov, den her bane her. Nu må jeg da være fuldstændig... Ja. Jeg gider ikke engang skrive.